bevise recipfunktionen, hvor hvis fx er lige med 1 af x, det bliver til minus over f mærke x er lige med minus 1x 0 i enden, når man differentierer den. Og her har vi så 3 trin, og det første trin kommer til at være således. Den hedder delta y er lige med f og x0 plus h minus f x0. Og grunden til, at vi skriver 0, er fordi, at 0 er vores nabopunkt. Yes, og herefter så siger vi 0 plus h minus x0. Og vi bruger bare vores formel, sætter den bare ind. Herefter så siger vi x0 over x0 plus h parentes x0 minus x0 plus h over x0 plus h. x0. Vi skal minus de her to, og det vil vi gøre ved først at finde vores fællesnævner. Det har vi så gjort her. Herefter så får vi x0 over x0 plus h x0. Ja. Herefter skruer vi det bare hernede. Det giver så minus h x0 plus h x0. Og det er så fordi, at her så ganger vi ind for at åbne parentesen, og det så bliver så til minus x0, og det gør så, at de to går ud med hinanden. Vores h bliver til minus, ligesom her, og vores nævner bliver bare, som den var før. Så går vi videre til trin 2. Og her delta y over h. Og vi skriver bare det, vi har fået indtil videre, minus h x0 plus h og x0. Og her vil vi så forkorte med h. Og det gør vi ved at sige minus h x0 plus h og x0, og sætter bare et h hernede ved siden af. Og det giver så minus 1, fordi de to dividerer med hinanden, det giver minus 1, og altså h'erne. Og h plus x0 og x0 udenfor. Det vil sige, at det er bare vores h, der forsvinder her. Vi skriver bare den samme nævner ned. I trin 3, der skal vi have noget brug fra CAS, fordi det ikke er muligt at beregne det i hånden. Så det kommer til at lyde som lig delta y over h. Sådan der. Og her går vores h mod 0. Så
som... Ja, og herefter så skriver vi det bare ind i kasse som lim. Og det vi har fået indtil videre, det vil sige minus 1 over h plus x0. Sådan der. Hvilket så giver minus 1 over x0 i n. Og det er så det, vi gerne vil bevise heroppe. Og det er så det, vi får frem til.